Hej og velkommen til H-Shop TV. Jeg hedder Henrik. Jeg hedder Martin. I dag skal vi snakke om Asics Netburner Ballistic FF 2018-2019 model. Vi har de to herremodeller her, de to damemodeller her. Hvis vi starter med at kigge på skoen, starter med sålen nedefra op, så har vi en sål, ydersål lavet af rågummi, med et ganske fint traction mønster, som der gør, at du står ultra godt fast på halvgulvet. Vi har et shank i skoen, det vil sige, det er faktisk et hårdt stykke, der i det her tilfælde er et sølv, som forbinder hæl og forfod og gør, at skoen bliver stabil. Ydersålen er også udformet med en lille outrigger her på siden, så man kan se, det giver en så egentlig trædefladen bliver en lille smule bredere og giver dig bedre stabilitet på gulvet. Hvis vi skal snakke om mellemsålen, bevæger os lidt videre, så har Asics jo produceret det her nye Flight Foam. Og der kan man sige i hvert fald i forhold til tidligere sæsoner, hvor de har opereret meget med deres gel-materiale, som de også er kendt for i deres løbesko, jamen så Flight Foam-materialet i hvert fald blevet en anelse lettere i forhold til gel-materialet. Og man kan sige, at nu til dag så søger de enkelte spillere meget efter en så let sko som muligt. Så på den måde har de i hvert fald videreudviklet sig fra tidligere sæsoner. Lige præcis, så det kan man sige, at mellemsålen er jo egentlig den største komponent i skoen, og det er der, du skal hente din stødabsorbering. Og i og med, at man har produceret det her nye Flight Foam, som Asics kalder det, det er egentlig en EVA-skum, som der er tilføjet Kevlar i blandingen, som der gør, at man kan reducere vægten med op mod 50%. Så du får en ultralet sko, men som har maksimal stødabsorbering faktisk. Hvis vi lige kigger på den her også, Martin, for det man kan se er jo rent faktisk, at den er forholdsvis tyk nede i hælen, og så bliver den forholdsvis tynd ude i forfoden. Og det er jo skide godt, fordi at det er hælen, vi får alle de her impacts ved landinger og retningsskift osv. Ja. Men i virkeligheden så er det jo faktisk på forfoden, du har en masse bevægelser og en masse hurtige retningsskift. Ja, korrekt. Så der får du altså stadigvæk en rigtig fin kontakt med gulvet, samtidig med at du har max impact på hælen. Omvendt så skal man, og nu skal man passe på med at sætte folk i båser og bokse, men tit og ofte så er det jo også omvendt først hælen man lander på, og det er typisk også derfor, at den fleste stødabsorbering ligger i hælen, hvor man så lander på forfoden efterfølgende. Så det er simpelthen for at få den blødest mulige landing, at den er lidt højere og lidt blødere i hælen, inden man har fuld kontakt med gulvet efterfølgende. Lige præcis. Hælkonstruktionen. Vi har en hælkappe, der sidder indvendigt, som er rigtig solid og stabil og giver som sagt en rigtig fin stabilitet under brug. Omvendt kan man sige, at rundt om hælkappen har man altså fodret den med en rigtig fin polstring her på indersiden, så den sidder rigtig fint rundt om anklen og giver en rigtig god støtte omkring akillessenen. Og så I kan se, hvor blød den er, hvis man trykker på den her. Og det gør egentlig bare, og det er jo egentlig noget, det Asics er rigtig kendt for, den der komfort, der sidder med rundt omkring anklen, at den sidder forholdsvis tæt også. Det må man sige. Altså det er igen for at drage lidt paralleller til deres løbesko, og det er i hvert fald det, mange tidligere også har valgt at købe Asics på, fordi at de forer der sko så godt, som de gør. Som man selv er inde på, at det ligesom det former sig efter ens fod, så man får den der lidt, jeg må sige, personalized pasform, ikke? Så det er bestemt et varemærke, de er kendt for. Upperen, hvis vi kigger lidt på den, materiale vi har her rundt omkring upperen, det er egentlig faktisk ganske almindelig stoflag, hvor man har indvævet en lille smule plastik i tråden, som der giver en god styrke. Det har en rigtig fin åndbarhed i skoen, men man er nødt til at skal have noget hold i skoen også, for at give den både noget stabilitet, men også give den en slidstyrke. Og der har man lagt et tyndt let TPU-materiale rundt om, som er smeltet, faktisk formstøbt og smeltet ned oven på det her stoflag. Det giver en rigtig fin upper, som lige præcis har den her rigtig gode åndbarhed, men samtidig holder foden på plads, som den skal. Bestemt. Og så kan man sige i hvert fald med den her model i forhold til Netburner fra sidste år, så er den jo blevet væsentligt mere strømlignet. Og man kan sige, i takt med videreudviklingen på skoene, så synes jeg, det er super fedt, at de har fjernet en del af syningerne. Simpelthen for at skærpe komforten ekstra meget. Så det, i forhold til tidligere, der synes jeg, det er en super fed udvikling på skoene her. Ja, for mange kan man jo sige, hvis der er en sko, som der skaver lidt nogle steder, så er det stort set altid i forbindelse med en syning. Så et eller andet sted er det jo den helt rigtige vej at gå. Præcis. Det her formstøbt uppermateriale. Ja. Hvis vi skal runde den af, så har vi en pløs på, som er en lille smule, den er i hvert fald fin fodret, som der gør, at du har en rigtig fin komfort under snørene, så du kan snøre den rigtig stramt til, uden du føler, at du kan mærke snørene.
jo egentlig det om skoen, men Martin, hvem skal spille i skoen? Jamen, inden vi lige går videre til det, så synes jeg også, det er værd at nævne, at på ydersiden, og det gælder egentlig alle modellerne, der er den blevet en smule bredere. Så det vil sige, især til folk, som døjer lidt med nogle lidt ustabile ankler. Jamen, når du er ude i din retningsskift og så videre, så i og med, at den som sagt er lidt bredere på ydersiden, jamen, så får du mere stabilitet. Så på den måde, så henter den altså i hvert fald også til folk, som døjer lidt med lidt svage ankler. Ja, eller fintespillere generelt må det bestemt, men når du spørger, hvem den henvender sig til, jamen der synes jeg egentlig, det synes jeg er det fede ved Asics, at de henvender sig til så mange forskellige spiltyper. Det er ikke bare en fløjspiller, det er ikke bare en højreback, men de henvender sig til rigtig mange, fordi at dels du får en super god stødservering, som du sagde omkring helkarp, men en dejlig stabil. Så lidt tungere spillere kan også spille i den, men altså også en lidt vævere playmaker eller en fløjspiller, fordi den ligger så tæt på gulvet. Så det er egentlig lidt en all-around sko? Ja, det synes jeg, men skal man sige en bestemt spiltype, så måske en lidt eksplosiv spiltype. En bagspiller, som har mange af de her retningsskift, har mange mand-mand-dueller, eller en fløjspiller, som har mange af de her eksplosive kontrastød frem af banen. Men generelt så henvender den sig til en bred palet af spillere. Fedt. Super, det var alt for den her gang. Vi ses igen senere. Hej. Hej.